Det har set så håbløst ud så mange gange i løbet af den her håndboldkamp. Vi var bagud 11-5, vi var bagud 22-16. Jesper Jensen benytter lejligheden til at her gå rundt, dirigere med overblik, med rutine. Hvad skal vi køre? Hvordan får vi åbnet det serbiske forsvar her? De dækker fortsat skæv 5-1. 12 sekunder igen. Så skal vi søge mål. Brugsen! Ja! Lasse Brugsen! Vi vinder 37-36. 2 point til Danmark. Jeg fatter det ikke. Det er så stort, det her. Vi går over historien. Bomberen Brugsen i sidste sekund. Og så får du den krammer. Ej, hvor de fuldstændig spillet ud af alting. De giver os de vildeste oplevelser, det landshold her. Med en kæmpe tro på at kunne komme tilbage, og som vi snakkede om, Thomas, så kom der periode i anden halvleg. Vi fik 2 af dem, og den anden, den greb vi altså kom ind og scorede 6 mål i træk, og kom op på 29-30. Og derfra, der blev det jo bare til døden og skiller. Og vi skilte altså Serberne med en enkelt pind.